derfor endelig uden telefon. Jeg har aldrig haft behov for at tale med nogen, når jeg bevæger mig ud i det fri. Min mobil har jeg sat på standby. Der er ikke nogen, der kan få fat i mig, med mindre det tidspunkt, jeg vil lide. Selv et supermarked vil være en disk. Står de med mobil og kigger på fisk og spørger dem derhjemme, om det er den fisk, de skal have. Skal vi have ris, bananer eller super pops? Og skuldrene skal være holde mobilen op til øret, så begge hænder er fri til at tage. Nødt til at være online, for kroner og øre tjener jo ikke sig selv. Men er det nødvendigt at gå ud og være mand? Altid går rundt med en mobil i den ene hånd og skyder hovedet fuld af farlige stråler, der står hjernen i hjem. Tal med nogen, når jeg bevæger mig ud i det frie.